måske kunne lave sådan to små videoer og sætte dem sammen. Det gør jeg hver dag. Hallo så, eller god eftermiddag må det være. Ja, jeg har lige været i byen med min svigermor. Vi blev så kaldt hjem, fordi vi skulle hente en Hugo og alt muligt andet, fordi han var blevet syg desværre. Men ja, jeg har købt ind til aftensmad. Nu mangler jeg bare lige at købe ind i brusen. Og så hjem og se til Hugo igen. Så det er planen nu, men nu, jeg tror faktisk, jeg skynder mig hjem, og så går jeg i brusen senere, fordi jeg skal tisse. Så ja, hjem af. Godt så. Jeg skal have taget mig sammen til at gå i gang med maden, fordi det er noget, der skal have lang tid i ovnen. I dag der står den på det her fennikel og tomater, skåret og smidt i ovnen ved 150 grader, 125 grader, sådan noget den stil. Og der skal det så have lov til at være i 2,5 time, sådan den stil. Så det bliver sådan rigtig lækkert og blødt, og så må der basilikum. Balsamico. Godt så, det var dæmme langt væk. Noget balsamico, olie, salt, peber, alt det hejs. Og en masse krydderier, og så kan bare lov til at stå og hygge sig, og så sammen med noget frisk pasta. Så det er planen. Nu skal det bare også lige gøres. Ham her. Jeg er så ikke mere syg. Men så skulle du være blevet i skolen. Længere end det går, når man er syg, skal man tage til middag. Nu vi blev ringet til fra skolen i dag. Hugo han skulle hente, fordi Hugo havde det ikke så godt. Og lige nu er vi i gang med at diskutere, hvorvidt han skal sove til middag, når man er syg, og det skal man. Og sådan er det bare. Men vi har en lydbog med Peter Plys, vi kan sætte på, hvis det er. Det er ikke nemt at være, Hugo. Nå, jeg skal i gang med maden. Det skal så gentages for samtlige af dem her. Så er der skåret ting, nu skal der bare lige fyres noget løg i, og noget hvidløg, timian, olie og så videre. Og så skal det ellers ind, blandes og ind og hygge sig i ovnen. Vi er rimelig godt kørende. Ja. Nå, jeg skal over og købe det sidste ind. Vi har selvfølgelig glemt pasta og hvidløg, og så dur det ikke. Have you found a blink? Er I fuld gang med at rydde op, lige tømme opvaskerne og så videre? Det er sådan lidt luksus at have en ekstra person, der er vild med at folde tøj og sådan noget, eller ikke kan lade være med at folde tøj og gøre rent og sådan noget i huset. Det er lidt fedt. Plus, så har jeg fået nye sko i dag. De er godt nok røde. Så ja, de skal gås til. Jeg skal købe ind og ja, videre i teksten. Nå, vi er i gang med at lave mad. Hej Puk. Hej far. Hvorfor, hvad? Buks. Jeg havde lyst. Jeg er Martina, Vi er ved at lave noget mad. Puk kun ved at kramme mig tydeligvis. Pukse. Vi skal lave noget kaffe. Kaffe er en god idé. Jeg har brug for kaffe. Kaffe! Kaffe, far. Puk, du drikker ikke kaffe. Jamen, du er kaffe, far. Det er jeg ikke. Nå. Du er kaffe, far. Karoline Ostermaden. Det ikke er en dårlig ting. Nu har det fået hvor lang tid? Halvanden time i ovnen? Ja. Sådan cirka. Efter halvanden time i ovnen er blevet rørt rundt lidt på gangen, så ser det sådan der ud. Så har det fundet parmesan. Karoline er i gang med at hælde vandet fra, skal gemme noget vand. Vandet fra pastaerne. Jeg har gemt noget af det. Så ja, nu skal det bare blandes, og så er der mad. Food. What? The eagle's nose!
Ørnen er landet. Ørnen er landet. Hvad? Nå, vi har fået lagt børnene. Det er altså dejligt. Nu skal vi have lavet noget kaffe. Jeg vil barrikadere. Jeg vil barrikadere mig bag en dør og spille noget LOL, fordi jeg har brug for at slappe af og lave ingenting. De bestiller ueksploderet kaffe i dag. Det må vi så gå ud fra, at de får, hvis de er lidt heldige. I can blow up the coffee just for you, if you want. Nå, anyway, jeg vil lave noget kaffe. Klokken er blevet en milliard, der er ved at være 12. Jeg skal have gjort køkkenet rent. Jeg har siddet og spillet LOL hele aftenen. Det var nemlig dejligt. Det var dejligt lige at kunne koble af og sidde og være on-trip på Skype med nogle drenge. Så ja, nu vil jeg kaste mig over og gøre køkkenet rent, og så vil jeg falde ud om, fordi fy for det, jeg er træt. Så det var alt for i dag. Så ses vi i morgen.